Ja, der hat das Messer. Alles gut. Wenn irgendwas. Ja, woher bräuchten wir es sonst kommen? Ja. Klingt sieben. Ja, sieben. Wie wenn der Bahn. Det bliver den mest underlige, du nogensinde kommer til at opleve. Ja, og hjertet slår, som det skal. Jeg kan mærke, at der er et eller andet galt. Hvor godt kender du det? Jeg har aldrig været mere lykkelig. Lisa! Nu skal du være ærlig over for mig. Du ved ikke, hvad du har gjort. Jeg stoler ikke på dem her. Du ved, som helst. Der er min en, hvad som helst. Stoler du på mig nu?